Du er bedre og bedre. Ja. Dejligt rygte at få. Bliver gode og Tænker de, langt, så kan vi jo godt gå med. Ja, kom så. Ja, jeg har også et kick-ass. Sig lidt mere, Svende. Sig lidt mere. Du er på. Nej. Og så vender ned. Og så bare smækker op. Jeg lusker ind og ser, om der går nogen. Mikkel Tjerner. Godt, min skat. Jeg elsker dig. Og du sidder bare sådan... Eller er det duk på? En dukflaske. Og den vidunderlige kvinde, der holder dyret. Altså, hallo. Jeg ved godt, hvilken knap jeg skal trykke på. Bed om yderste mulige indlevelse fra Han kan forhåbentlig ikke gå ind i en krævende opgaver. Ja, ikke? Så meget indlevelse i denne lille seance som overhovedet muligt. Ja. Du. Jamen, mine kære skuespillere. Vi kører. På prærien i det vilde vesten boede Lady Rose. Som var en ung hun blev en dag opført af indianerhøvdingen talende tyr. Uk. Og han var indianer. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvorfor er det sagt? Og hans højre hånd. Det var den vej, det gør jeg. En Sender 2 mand. Bam, bam. Ud for at finde Lady Rose. På vejen møder de 2 mænd. Bam, bam, ping. En kvæfnak. Der krydser deres spor. Derved taber de sporet af indianerhøvdingen talende tyr. Uk. Og hans frygtelige indianer. Og selvfølgelig Lady Rose. Og forsvinder ud på prærien. Sheriffen! Hvad sker der? Hvad sker der? Og hans højre hånd. De rejder den vej. Går nu selv ud og lede efter Lady Rose. Og til deres hjælp får de den smukke unge cowboy. Den klarer jeg. Den smukke unge cowboy. Den klarer jeg. Møder nu ude på prærien og kommer forbi en kvægflok. Og lidt senere endnu en kvægflok. Og han glider lige ud på prærien, lige indtil han finder indianerhøvdingen talende tyr. Og hans frygtelige indianer. Den unge smukke cowboy. Den klarer jeg. Ser indianerhøvdingen talende tyr. Og alle hans frygtelige indianere. Hvorfor han er der noget, som igen er slettet af censuren. Og der udspiller sig nu voldsomme kampe mellem indianerhøvdingen talende tyr. Han har ikke tid, han filmer. Og hans frygtelige indianer. Kan vi ikke lige få den der med indianerne? De skal lige vende sig om. Jeg kan ikke få dem med. Og den
smukke unge cowboy. Fokus! Ja, fokus! Det er rigtigt. Den smukke unge cowboy Det klarer jeg! sejler og vender tilbage til byen med Lady Rose. Forresten, gensynsglæden er stor. Sheriffen, Hvad sker der? hans højre hånd. Og de to mænd. Der kom tilbage til byen og ønsker den smukke unge cowboy. Hallo! Den smukke unge cowboy Det klarer jeg! frier nu på sine bare knæ til Lady Rose. Det klarer jeg! Kan vi ikke få en soufflør til? Den tager vi lige ind. Den smukke unge cowboy. Lige forfra! Vi tager den lige. Helt forfra, men du har ødelagt det hele. Den smukke unge cowboy Det klarer jeg! frier nu på sine bare knæ til Lady Rose. Og Lady Rose. Og falder nu i handen på den smukke unge cowboy. Okay. Lady Rose. Den smukke unge cowboy. Det er klart, det er flere. De to mænd. Sheriffen Hvad sker der? og sheriffens højre hånd. Det er jo lykkeligt. Og det samme gjorde den anden høvding talende tyr. Den prøver vi lige igen. Og det samme gjorde den anden høvding talende tyr.